Hej, Basse. Hvad mor har her? Joker. Sæt. Sæt. Dygtig. Joker. Dæk. Dygtig. Kravle. Kravle. Ja, kravle. Ej, hvor er du stedig. Kravle. Dygtig. Og hvad siger hun? Jogi. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Han er meget engageret til sin træning. Hvad siger hun? Dygtig. Kan du give high five? High five til mor. Jogi. High five. Ja. High five. Kom så. Giv pot, så. Giv pot. Ej, det er et sted i asen. Giv pot. Ja, du er dygtig. Giv pot. Giv pot. Ordentligt giv pot. Så. Dygtig. Og high five. High five. Ja, kom så. Ej, hvor er du stedig. Sådan her. High five. Jogi. High five. Giv pot. Dygtig. Plads. Plads. Dygtig. Dygtig dreng. Og hvad siger mors hund? Hvad siger hun? Hvad siger hun? Dygtig. Det var fint.